Hej venner, godmorgen og velkommen til. Mit navn er Amanda Louise, jeg er fysioterapeut og personlig træner, og jeg bor og arbejder som personlig træner i Dubai. Så i dag tænker jeg, at jeg vil tage jer med på en dag i mit liv. I kommer til selvfølgelig at komme med mig ud i Dubai. Klokken den er lige nu 5:38 om morgenen. Jeg skal køre hjemmefra om cirka 2 minutter, så jeg har lidt travlt. Ud til dagens morgenklienter, så skal vi hjem og arbejde med mine online klienter. Vi skal filme lidt til YouTube og skal ud til nogle flere klienter. Og jeg kommer egentlig bare til at tage med i løbet af min dag. I dag er mit fokus på, hvordan jeg i min travle hverdag får sørget for at få lidt bevægelse ind, så det kommer jeg også til at vise jer. Og ja, så håber jeg ellers bare, at du synes, det er spændende at følge med på en dag i mit liv som personlig træner her i Dubai. Det første jeg gør, når jeg står op, det er at lave min morgenrutine, så jeg børster tænder, vasker mit ansigt, jeg tager mine serumer på, jeg tager min solcreme på. Det er det resultat, I har her. Og nu vil jeg lave min kaffe, inden jeg skynder mig ud af døren. Så er kaffen klar, og nu vil jeg skynde mig at køre hjemmefra, så jeg ikke kommer for sent til min første klient. Så klokken den er nu ved at være 8:30, og jeg har været for sent på den hele morgen. I dag var en meget pakket morgen, så jeg har haft 2 klienter siden klokken 6, og vi er på vej til den tredje og sidste her til morgen. Men jeg har sent på den, så jeg har ikke rigtig haft tid til at filme. Jeg filmer lige nu her, mens jeg går til bilen, og så tænker jeg, at vi ses, når jeg er færdig med mine klienter, og når jeg tager hjem på hjemmekontoret. Er klokken lidt i 10, og jeg er tilbage fra mine fysiske klienter, i hvert fald dagens 3 første. Jeg tror, jeg har en til i eftermiddag, men nu er jeg altså hjemme, og jeg skal til at arbejde lidt med mine online klienter, inden jeg spiser morgenmad. Jeg har et eller andet med, at jeg har svært ved at spise om morgenen, så stresser jeg, så kan jeg ikke spise. Det er ikke super ideelt, men jeg ved, at når jeg forklarer mine morgenklienter, når jeg forklarer mine check-ins med online klienter, så har jeg et par timer, hvor jeg kan slappe af, spise morgenmad og forhåbentlig tage en lille lur, fordi de her morgener klokken 5, det er altså ikke... Det er ikke lige mig. Jeg synes ikke, det er fedt at stå op klokken 5. Jeg gør det, fordi at jeg skal tjene nogle penge, og fordi at det er det, der kan passe mine klienter. En dag som i dag har været lige lidt for presset. Jeg har også været nødt til at booke mine klienter lidt for tæt sammen, så jeg har haft meget, skulle skynde mig meget fra den ene til den næste. Men det fjerner de her små pauser, jeg plejer at lægge ind i min dag, hvor jeg lige har tid til at køre gennem drive-thru og hente en kaffe, eller lige sidde på mobilen i 5 minutter inden min klient. Det er sådan nogle små mikropauser, jeg sætter rigtig meget pris på i min hverdag, og når jeg har klienter at køre rundt, så er det super vigtigt for mig, så jeg har tid til at... resette mine tanker, inden jeg går ind til den næste klient, som jo er et helt nyt menneske, der måske kræver en helt ny approach i forhold til den klient, jeg lige har været hos. Så i dag er et eksempel på sådan en rigtig travl dag, som ikke lige er min favorit, men jeg tænkte, det var fint nok at tage med på en dag, hvor der sker lidt.
I dag har jeg ja, enten de her 3, måske en 4 klienter, og 4 klienter om dagen er mit max i forhold til fysiske klienter. I får lov til at være med på en af de dage, som er sådan det travleste. Jeg tillader mig selv at booke ind, simpelthen fordi at jeg bliver utrolig stresset, hvis jeg har meget mere på min tallerken end 4 fysiske klienter, som jeg skal køre ud til frem og tilbage og træne i en time. Og så mine online klienter, som jeg også skal have masser af opmærksomhed, og så selvfølgelig alt hvad jeg nu ellers laver på sociale medier. YouTube skal filmes, det skal jeg også filme i dag, så det får I lov til at være med til. Men ellers ja, Instagram, YouTube, alle de her ting, de kræver rigtig, rigtig meget tid og energi. Og det gør simpelthen bare, at jeg er nødt til at have en klar grænse for maksimalt 4 klienter om dagen i forhold til fysiske personstræningsklienter. Ligesom jeg også har en klar grænse på max 10 online coachingklienter i min 1-1 forløb, simpelthen fordi at det er vigtigt, at man passer på sig selv, uanset om man, når man er selvstændig eller arbejder for nogle andre, så er det super vigtigt, at du prioriterer dig selv og din egen omsorg, og at du har mulighed for at tage de pauser, du har brug for. Det er jo individuelt, hvor meget vi har brug for, men de fleste af os har altså brug for tidspunkter i løbet af vores dag, hvor vi lige kan få lidt ro på. Så ja, det er lige om lidt for mig. Nu skal jeg bare lige tjekke ind med mine online klienter først. Tænker jeg, I får lov til at være med til, og så skal vi ud og have noget morgenmad bagefter. Når jeg har mine klienter og mine klientsamtaler osv., så sidder jeg lige her. Lige nu så er mit skrivebord altså inde i vores pulterkammer / vores gæsteværelse. Og nu flytter vi heldigvis snart. Vi flytter i en villa her til november. Og der får jeg heldigvis et dedikeret kontor. Og det bliver rigtig dejligt at få et ordentligt størrelse skrivebord og få plads. Og at jeg har et kontor, som jeg kan være på, også når vi har gæster hjemmefra for eksempel. Men ja, jeg kommer til at sidde her i den næste times tid, tror jeg. Og tjekke ind med de online klienter, der har skrevet til mig i dag. Og imens jeg sidder her og svarer klienter, og samme et øjeblik, når jeg er gået i køkkenet, så vil jeg lige knytte nogle ord til det her med, at jeg ikke har spist morgenmad på nuværende tidspunkt, selvom jeg jo har været vågen i en del timer. Og jeg forstår godt, hvis det kan være triggende. Hvis du har en spiseforstyrrelse, eller hvis du kæmper med forstyrret spisning, hvis du kæmper med overspisning, så er det rigtig ofte en god idé at spise morgenmad. Det vil jeg bare understrege. Jeg har ikke nogen regel om, at jeg kun må spise, når jeg er sulten. Jeg må også godt spise, selvom jeg ikke har appetit som på den her dag. Men det, der er gået op for mig, det er, at jeg generelt ikke har appetit om morgenen. Og nu sagde jeg godt nok før, at det er fordi, jeg var stresset i dag. Og det er nok også rigtigt, men sandheden, den hele sandhed er i virkeligheden, at jeg nok bare ikke har appetit tidligt på dagen. Jeg havde det også sådan som barn, også længe før jeg nogensinde begyndte at tænke på slankekur eller noget som helst. Jeg har altid haft svært ved at stå op og spise med det samme. Men igen, jeg har arbejdet med det her i rigtig lang tid. Jeg har en meget stor værktøjskasse i forhold til spisning, så jeg kan sagtens også lave praktisk spisning eller spise, selvom jeg ikke er sulten, fordi jeg ved, at der er en eller anden grund til, at det er en god idé den dag. Jeg tager altid alle elementer af min dag ind i mine overvejelser, når jeg bestemmer mig for, hvornår jeg skal spise. Samtidig med, at jeg lytter til min krop og mærker efter, hvad den har brug for. Så for eksempel, hvis jeg mærker nogle små sultsignaler, det kan være sådan noget som svimmelhed, eller lidt kvalme, eller koncentrationsbesvær, så havde jeg nok spist tidligere. Det mærkede jeg ikke på den her dag, så der var ikke nogen grund til for mig at tvinge mad ned, når jeg ikke havde appetit. Men igen, der kan sagtens være, at du er i en anden situation på et andet sted på din rejse mod at slutte fred med mad. Og så kan det altså sagtens være en rigtig, rigtig god idé at sørge for regelmæssigt at spise morgenmad, også selvom du ikke er sulten. Så det vil jeg bare lige lægge op. Det jeg viser her, det er altså der, hvor jeg er på min rejse med mad. Men det betyder slet ikke, at du er på samme sted, eller at de beslutninger, jeg tager for mig, er de samme, som er de rigtige for dig. Det er så individuelt. Lyder det lidt overvældende, og vil du gerne have lidt hjælp, vejledning og struktur i forhold til at slutte fred med mad, og få sådan et mere frit forhold til mad, som jeg for eksempel har, jamen så har jeg skrevet en e-bog. Den kan du downloade helt gratis på linket i beskrivelsen til den her video. E-bogen den hedder 3 genveje ud af overspisningens onde cirkel, og er jo specifikt skrevet til dig, der kæmper med overspisning, men strategierne i den kan de fleste, der kæmper med forstyrret spisning, få gavn af. Det er blandt andet de strategier, jeg har brugt til at komme hertil og slutte fred med mad. Så ja, jeg kan absolut anbefale den, som sagt. Du kan downloade den gratis på linket ned i beskrivelsen. Jeg fik lige en 20-30 minutters lur, og det var super dejligt, men jeg har stadig brug for min kaffe for at klare mig igennem de næste par timer. Jeg er ikke
et morgenmenneske, ikke et A-menneske, og jeg bliver det aldrig. Men ja, makeup kan gøre meget. Og grund til, at jeg har taget det på, det er jo fordi, at jeg skal ud og filme den her video om liggende venepumpeøvelser lige om et øjeblik. Den video er en del af en serie om venepumpeøvelser, som jeg har lavet. Der findes både en video til stående venepumpeøvelser, en video til siddende venepumpeøvelser, og den video, jeg skal filme nu her lige om lidt, den kommer op ugen før den video, du sidder og ser lige nu. Så der findes altså også nu en video på min YouTube-kanal med liggende venepumpeøvelser. Hvis vi skal snakke lidt om, hvorfor det giver så meget mening at bevæge sig mere i sin hverdag, så handler det om, at bevægelse jo er super, super sund for os. Men det, der ofte sker, det er så, at vi tror, at man skal bevæge sig i flere timer, eller i hvert fald en time, eller man skal gå 10.000 skridt om dagen, eller det skal foregå i træningscenteret eller uden dør, så det skal have en vis varighed, en vis intensitet, før det er effektivt. Men det forskning viser, det er faktisk, at bevægelse sådan i mikroformat, altså det, at man rejser sig op, går lidt rundt, laver venepumpeøvelser og laver lidt udstrækning, hvad det nu end kan være, cirka en gang i timen i løbet af dagen, det faktisk er lige så sundhedsfremmende, hvis ikke endnu mere sundhedsfremmende, end at sidde stille hele dagen og så lave en times hård motion hver dag. Så hvis det ikke lige er på tapetet i din kalender, så du ikke har tid til det, hvis du ikke har overskud til det, hvis du ikke har lyst til at lave sådan et længere træningspas hver dag, jamen så kan sådan nogle små mikrobevægelsesmomenter i løbet af dagen altså være en rigtig god idé. Hvis du gerne vil i gang med noget mere nydelsesfuld bevægelse, hvis du gerne vil introduceres til det, hvis du har været inaktiv i lang tid og gerne vil begynde at bevæge din krop lidt, men det der med at skulle over den der kæmpe hurdle med at finde et hold, du gerne vil gå på, eller ned i et fitnesscenter, eller ud og gå hver dag, eller hvad det nu er, du føler, at du skal, jamen så handler det her altså om at hjælpe dig med at få det til at blive noget nydelsesfuldt, og til at fjerne det her præstationspres, og i stedet for gøre bevægelse til noget, du har lyst til at gøre. Hvis du kan ikke genkende til nogle af de her udfordringer, så har jeg heldigvis en løsning til dig. Jeg har nemlig skrevet e-bogen Sid mindre og få mere bevægelse i hverdagen, og i den e-bog, der kan du både teste, hvor meget du egentlig sidder i løbet af dagen. Du får 25 strategier til, hvordan du kan få mere bevægelse ind i din hverdag, helt uden at du skal sætte tid af til at tage til træning og alle de andre udfordringer, man kan møde, når man prøver at bevæge sig mere. Og så får du også hjælp til, hvordan du implementerer den eller de strategier, du vælger i din hverdag. Så lyder det som noget for dig, så hop ind på linket i beskrivelsen. Der kan du downloade e-bogen. Den koster dig ikke en krone, blot din e-mail. Og så får du selvfølgelig også flere tips og tricks til, hvordan du kan bevæge dig mere på en måde, der er sjov og nem at gå til. Så ned på linket og download e-bogen, hvis du vil have hjælp til det. Jeg tænker også senere, at jeg vil vise jer, hvordan jeg strækker ud, når jeg har kørt meget. Det kan jo, altså selvom jeg skal ud af en af bilen, så kan jeg altså godt blive lidt stiv og træt i kroppen af at sidde så meget ned i løbet af en dag, som jeg gør nogle gange, når jeg kører meget bil. Og der har jeg altså nogle super simple små bevægelsesøvelser, som jeg laver, når jeg kommer ud af bilen og har 5 minutter til lige at få strukket kroppen igennem. Dem ser I bagefter. Nu skal vi ind og filme de her liggende venepumpeøvelser, så den video kan blive klar og blive lagt op. Ja, jeg håber, at du har lyst til lige at komme med og se, hvordan det foregår. Så det er måske, som du kan se her, jeg filmer mine YouTube-videoer lige nu, og jeg skal lige have gjort klar til det. Jeg kommer ikke til at fjerne tæppet i dag, fordi det er simpelthen for meget arbejde, når jeg kun skal filme en enkelt video, så det får lov til at blive her. Men ja, det foregår her i stuen. Heldigvis, som sagt, så skal jeg snart flytte, og så får jeg også et rum til at filme YouTube-videoer i med plads, og så måske er lidt pænere end den her stue på det her hotel, jeg bor på lige nu. Fordi det er ikke min stil i hvert fald. Men det er det, vi har arbejdet med, og så må man gøre det. Så lad os lige komme i gang med at få rykket lidt på nogle møbler. Så er der blevet rodet lidt, så i hvert fald jeg kommer til at filme den her video. Og jeg kommer egentlig bare til at filme den, som jeg normalt gør, så kan I lige følge med herover fra hjørnet af. Så blev den video filmet, og det gik faktisk rimelig hurtigt, så nu tænker jeg lige, at jeg vil se, om jeg kan nå at redigere den her i dag, inden jeg skal videre. Jeg skal hen til min klient, og derfor skal jeg hen til en veninde, og så skal jeg med en anden veninde ud og se på en hest, som hun skal prøve. Så der er ikke så meget arbejde tilbage i virkeligheden. Det har altså også været en lang dag, men ja, så sætter jeg mig lige en halv time og ser, hvor meget jeg kan nå at få redigeret, inden jeg skal ud af døren. Så blev jeg færdig med at redigere video, og klokken den er ved at være 2 eller sådan noget, så nu er jeg rimelig sulten
og lidt tid til frokost. Det er super nemt i dag, for jeg spiser bare rester fra aftensmaden i går, og der bestilte vi udefra, så det bliver næsten ikke nemmere, men det smager super godt, og jeg er sulten, så let's go. Vi bestilte kinesisk, og det er simpelthen bare nudler med grøntsager og nogle dybstegte rejer. Jeg tror ikke, jeg kan spise dem alle sammen, så jeg gemmer lige lidt, og så kan jeg altid spise dem for sig selv, hvis jeg er mere sulten. Så det her, det ryger bare lige i mikrobølgeovnen i 2 minutter. Kommer der lige lidt sauce på her. Det er sådan noget chili mayo til de der rejer. Og sidst, men ikke mindst, så topper vi lige op her med en iskold Cola Zero, tror jeg det er. Cola Zero, yes. Og den. Frokosten serveret. Nu er jeg så taget ud for at besøge min veninde, og jeg er lige parkeret. Hun har fået en ny lejlighed, som jeg lige ved at se, inden jeg skal ud til min anden veninde senere. Og bare lige inden der kommer mærkelige kommentarer til min bil. Jeg ved godt, den er beskidt udenpå og indeni over det hele. Jeg skal nok vaske den. Alt er sgu ikke så perfekt. Og hvis jeg nogensinde skal lave den her dag i mit liv vlog, så er jeg nødt til bare at vise jer sådan, som det er. Og min bil, den er altså ikke altid ren. Hverken indeni eller udenpå. Men nu skal jeg finde vej til min venindes lejlighed. Så ja. Så fandt jeg vej. Og som vi kan se, så er hun i fuld gang med at flytte. Og jeg endte med at blive lidt længere, så jeg lige kunne hjælpe hende med at få nogle ting på plads. Hvad laver du, skat? Jeg står lige med rengøringsmandens. Nej, hvor er du god. Materialer her, skal jeg til at sige, hvad er en lille kost, skat? Ved du godt, hvordan man bruger sådan en? Ja, ser det ikke sådan ud? Har du øvet mig de sidste par minutter? Så som det jo ofte går, så endte det med, at min sidste klient aflyste, og det jeg skulle senere i aften med en anden veninde ud til nogle heste, det blev også aflyst. Så nu har jeg faktisk kun været hos min anden veninde, og så endte det med at hjælpe hende med at flytte. Så det var meget hyggeligt, men nu er min dag altså slut. Det blev lige et par timer der, og nu vil jeg gå hjem, få noget aftensmad og slappe af. Og det er egentlig, ja, som det nu er, det sker relativt tit, at mine planer, de bliver ændret i sidste øjeblik, og det må man jo bare tage med og vente sig til. Det er også fint nok. Sådan er det. Så ja, nu er jeg vej ned til min bil. Lidt træt en lang dag. Klokken den er 6 nu. Så det bliver også godt at komme hjem og kunne slappe lidt af. Jeg tænker, at når jeg kører hjem, så viser jeg lige de her strækøvelser, jeg godt kan lide at lave efter en lang dag i bilen. Det passer også meget fint nu efter et par timers flytning. Og så er det egentlig bare en dag i mit liv. Jeg håber, at I kan se, hvordan en dag som i dag, der ikke har noget sådan planlagt træning, stadig kan være fysisk aktiv. Det er ikke noget, jeg sådan decideret opsøger nødvendigvis. Men jeg bevæger min krop sådan, som det føles rart. Jeg inkluderer nogle aktive elementer i en ellers sådan passiv livsstil. Og på den måde, så får jeg altså noget fysisk aktivitet ind i min hverdag, men uden at det opsluger al min tid fra de andre ting, jeg også gerne vil gøre. For eksempel at gå hjem og slappe af klokken 6, når jeg er færdig, i stedet for at gå op og træne i fitnesscenter i en time, eller hvad det nu kunne være. Det gør jeg selvfølgelig nogle gange, når jeg har lyst til det, men det er ikke noget, jeg behøver at gøre hver dag, både fordi jeg har sluttet fred med mit forhold til bevægelse og træning, men også fordi, at jeg har en hverdag, hvor at jeg bevæger mig en lille smule. Og hvis jeg ikke gør, så prøver jeg at inkludere bevægelsen, når jeg kan. Så er jeg kommet hjem, og nu er det tid til at vise de her stræk, som lovet. Dem laver jeg ofte, når jeg har kørt bil i længere tid. Den første her er en forbøjning,
hvor at jeg har placeret hænderne på bilen, så jeg virkelig får åbnet op i brystkassen. Jeg lader brystbenet søge ned mod gulvet, holder relativt strakte ben, kommer ned i et godt stræk her. Derefter har vi vores stående hoftebøjestræk, holder knæene samlet, griber fat om hælen og aktiverer ballemusklerne, så jeg får et rigtig godt stræk hen over hoften. Og det gør jeg selvfølgelig til begge sider. Især det her stræk er fantastisk, hvis du har stramme hoftebøjer, ondt i lænden. De er helt fantastiske. Og især igen, hvis du kører meget bil, eller cykler meget, eller løber meget, eller hvad det kan være, så kan jeg kun anbefale hoftebøjer stræk. Derefter har vi lige et par venebombøvelse her. Jeg starter med at holde balancen på bilen, indtil jeg er sikker på, at jeg har styr på det. Og enten kan du blive ved med at holde balancen der, eller du kan gøre, som jeg gør her. Placer hænderne bag nakken, åbner op i brystet og presser albuerne tilbage. Virkelig for åbnet op. Lidt twist her. Både for rygsøjlen, men også bare for at komme ud i alle kroge af musklerne her, som er lidt stramme og spændte efter en lang dag bag rattet. Sidst men ikke mindst har vi de her forbøjninger, og både bøje sig lige fra, men også lave de her, hvor jeg griber omkring modsatte ankel eller knæ, eller hvor du nu kan nå, og twister til modsatte side, så du virkelig kommer ind både fra siden og midt på ryggen og får strukket ud i alle musklerne. Så er klokken ved at være 6:30 om aftenen. Jeg er lige kommet hjem, og jeg kan godt mærke, at jeg er rimelig smadret. Så jeg tænker at afslutte videoen her. Det går nok, at I ikke får aftensmaden med. Den er sikkert noget i stil med det, jeg har fået til morgenmad eller frokost. Jeg lægger ikke så mange tanker i. Jeg spiser jo bare efter, hvad jeg kan mærke, min krop har brug for. Det kan være, at jeg skal have kartoffelmos i dag. Det kan jeg mærke. Måske at den retning, vi går i, det finder jeg ud af. I hvert fald så håber jeg, at det har været interessant at følge med på en dag i mit liv som personlig træner i Dubai. Og jeg håber også i særdeleshed, at den her video har givet dig noget inspiration til, hvordan det kan se ud, når man ikke nødvendigvis træner struktureret, men stadig får bevægelse ind i sin hverdag. Sådan som jeg gør det her, er jo en måde at gøre det på, og det er ikke fordi min måde er den rigtige, men det er bare et eksempel på, hvor I har kunne se, at der har været noget bevægelse i min hverdag, hvordan jeg lægger små bevægelsessekvenser ind. Ikke fordi jeg går og tænker over det hele tiden, men fordi jeg mærker, min krop mærker, hvad jeg har lyst til, mærker, hvad der giver mening. Nu skulle jeg hjælpe min veninde med at flytte, for eksempel. Det var helt uplanlagt, men selvfølgelig det er også en form for bevægelse. Og igen, fordi min krop den er velnæret, fordi min krop den er restitueret, fordi min krop har det godt, jamen, så er der altid energi til at gøre de her små ting. Og jeg føler i hvert fald, at jeg er mere... Jeg faktisk bevæger mig mere, uden at tænke over det netop, fordi at jeg tager mig af min krop, og fordi min krop altid er, eller for det meste i hvert fald, er fuld af energi. Hvis vi lige ikke tænker på, at jeg står op klokken 5 i morges og har været i gang hele dagen. Udover det er min krop fuld af energi. Og i hvert fald er der energi nok til, at jeg kan lave alle de her spontane aktiviteter, som I ser. Komme ud af bilen, lige lave et strækøvelse, gå mellem mine klienter, flytte lidt, lave videoer til YouTube, lige strække lidt ud på kontoret, hvad det nu er, jeg finder på. Det var jer. Jeg håber, som sagt, at det giver dig inspiration til, hvordan du måske også kan få mere bevægelse ind i din hverdag. Hvis du gerne vil vide, hvordan det her med at sidde mindre, det kan give dig mere bevægelse i hverdagen, så hvis du kan downloade min gratis e-bog. Jeg laver et link til den ned i beskrivelsen, og hvis du downloader den, så vil du også være en af de første, der får besked, når mit kursus omkring nydelsesfuld bevægelse, det går online, hvor jeg altså vil lære dig, hvordan du kommer godt i gang med nydelsesfuld bevægelse. Så ja, jeg håber, at det har været en fornøjelse at følge med. Det har i hvert fald været dejligt, at du ville se noget. Det sætter jeg stor pris på. Giv meget gerne den her video en thumbs up, et like, og husk at abonnere på min kanal, hvis du vil se flere videoer som den her i fremtiden. Og selvfølgelig skriv en kommentar, hvis du synes, at det var fedt, den her type lidt anderledes video, så jeg ved, at jeg skal prøve at planlægge mere i den her stil fremover. Tak for nu. Jeg håber, at du får noget bevægelse ind, og så snakkes vi ud. Hej.